Sig mig. Hvad fanden har du gang i? Din fucking idiot, Bjarne. Shit, det er chefen. Så giv mig den. Giv mig den nu. Ja, chef. Nej, vi bliver lidt forsinket. Ja, det er Bjarnes skyld, det her. Ja. Hvis vi nu... Ja, okay. En time. Ved hytten. Hvis vi nu... Ej, ja, du forstår. Udmærket. Ingen problemer. Fuck dig, Bjarne, mand. Vi skal være ved hytten om en time. Shit, man. Husk nu på, at vi er professionelle, okay? Hvad fanden gør vi nu? Yeah. Holder du kæft nu? Kom nu. Vi er nødt til at gå lidt hurtigere. Det var altså et mirakel, Kim. Hold nu kæft, Bjarne. Jeg gider ikke høre mere på dit lort. Måske var det en engel. Jeg skal tisse. Så det var Gud, der fik dig til at køre galt? Nej, men en eller anden har bestemt, at du skal leve, og du skal dø. Jeg skal tisse. Du er jo for langt ude, altså. Jeg skal tisse! Du skal holde kæft nu, skal du. Helt ærligt, skal vi ikke lige lade den gamle mand få tisset af? Vi har ikke tid til det der. Han er jo bare en gammel mand. Prøv at høre, den her gamle stodder er ikke et menneske. Han er vores handelsvare. Hvis vi bare når frem til hytten uden køber klager, så er jeg pisse lige glad. Hvor meget tror du, vi kan få for ham, hvis hans blære springer? Hvor er du den fra? Jeg havde der i lommen. Hvor langt har du haft den? Den har jeg sgu haft hele dagen, Marker. Og så har du engang tilbudt mig noget. Kom lige herop og giv mig en bid. Jeg mister da appetitten her og går derop. Hvor kæft, hvor er du tavlig, mand! Jeg er færdig. Giv mig nu lige en bid. Du er da ej, mand. Du har pis på fingrene. Slap nu lidt af. Regel nummer 1. Du skal aldrig sympatisere med dit gidsel. Hvem har lært dig det? Samuel Jackson. He's the negotiator. Prøv, det er jo ikke ligefrem farlige terrorister, vi har med at gøre. Det er en gammel mand. Ja, flot. Ja, ja. Stop for helvede! Fuck, man! Stop for helvede, dit gamle arm, man! Kraftede med flot kæmpe, mand. For helvede, nu når vi det jo aldrig. Du skulle bare absolut lade ham pisse, Bjarne. Det var sgu da ikke mig, der skød ham i foden, mand. Har I ikke noget mad? Vi stopper kraftede med ikke fra dig igen. Jeg må have noget mad. Har du ikke noget mere af den chokolade? Nej! Han skal ikke have noget chokolade. Aldrig vise sympati for dit gidsel. Fuck nu de regler. Giv ham nu bare noget af det chokolade. Hvorfor skal du ødelægge det her for os konstant? Giv mig den nu! Du har jo tisfingre. Skal du komme videre? Ja. Der er den jo. Og du skal ikke længere, Bjarne. Hvad er det, du laver?
Ja. Jeg tager pengene, makker. Jeg deler ikke med nogen. Du skyder mig ikke, Bjarne, for fanden. Bjarne, du skyder mig ikke. Jeg er din ven, for fanden. For fanden, jeg er din ven. Skal vi få ham afleveret? Den er låst. Hvad gør vi nu? Jeg ringer lige til chefen. Kom indenfor, drenge. Kan vi komme til? Hvor fanden er pengene hen? Der er ikke nogen penge. Hvad så? Min chef tillader mig ikke at fortælle jer, hvad det hele går ud på. Men du, Bjarne, du er god. Og du, Kim, du bliver her. Og hvad har du tænkt dig at gøre med mig? Bjarne? Thank you.